Hi guys, it's Valerie here with today's video and all the latest news from Hollywood. Jessica Chastain joins Del Toro's Crimson Peak. I'll be back after this. Jeg for et par dage siden forsøgte at tage sit eget liv. Men det er vel mere et psykiatrisk problem, end det er et kirkeligt. Er det ikke det? Han siger noget med, at det er Guds plan, at Gud taler til ham. Og jeg håber, at du måske kan trænge ind til ham. Har hun fortalt om hele dit projekt? Kun helt kort. Den indsatte må ikke røre ved dig. Du må heller ikke røre ved ham. Der sidder en knap der, du kan trykke på, hvis du føler dig utryg. Han er tilknyttet dit eksperiment. Det lyder lidt forkert, når du siger eksperiment. Hvad vil du gerne have, jeg kalder det så? Projektet. Målet med mit forskningsprojekt, det er at kortlægge følelsesmæssige og sociale kompetencer. Jeg har under et døgn tilbage på Katrinebæk. Det hele det skal afvikles. Det er mennesker med meget voldelig adfærd. De kommer sgu aldrig ud herfra. At jeg måske har fået startet et eller andet, jeg ikke kan styre. For mit vedkommende havde jeg ingen idé om, at en ung mand kunne få stor indflydelse på mit liv. Og så sagde jeg, nu tør jeg godt. Så forstod jeg sgu det hele. Som i Lawsons team. Hvad er det? Giv mig en chance for at forstå det. Du giver ikke op så let, hva'? I er nødt til at tro på muligheden for udvikling. Det kan godt være, at I er skide ligeglade med det her, men det er jeg ikke. Jeg vil bare gerne hjælpe ham. Jeg vil bare gerne hjælpe ham. Det er Lawsons team. Den sidste time. Det er der, alt kan ske. Coming off her recent horror film Mama, Jessica Chastain is now set to star opposite Emma Stone, Benedict Cumberbatch and Charlie Hunnam in Crimson Peak, Guillermo del Toro's follow-up to Pacific Rim. Crimson Peak is a gothic horror film that follows a woman whose husband might not be who he appears to be. According to the Hollywood Reporter, details on who is playing whom were not revealed. Del Toro wrote the script alongside Matthew Robbins with recent rewrites from Lucinda Coxon. Legendary Pictures plans to begin production this February. That's all for today. Subscribe to Film Is Now to keep updated on all the latest trailers and news from Hollywood. See you next time.